Det er lørdag, og det betyder, at det blev tid til endnu et afsnit af Se Ikke Dette. Dette er afsnit 7. Okay, stop så! Se Ikke Dette er serien, hvor du har mulighed for at hoppe ud nu. Fordi Se Ikke Dette er ikke bare navnet på en playliste. Det er også en advarsel, så hvis du nemt lader dig skræmme, så skal du ikke se dette. Jeg lader mig relativt nemt skræmme, men det er jo også klart med de stemmer, der er deromkring. Jo. Så jeg har så også taget min dyne med. Det er altså den, jeg gemmer mig bagved. Og i dag er der rigtig god grund til at gemme mig bag en dyne. Fordi når du ser det her, så er jeg ikke her. Så er jeg i København på et hotel. Og dagens episode handler om et hotel. Den hedder Hotel Visitor. Og inden vi går i gang med den, så vil jeg bare sige, hvis du ikke gider at sidde i bare overkrop, ligesom jeg gør lige nu, så hop ind på nicemerchandise.dk. Det er sygt nice. Okay, det er fair nok, når du siger nice, men ellers så stop. Det er ret creepy. Lad os bare komme i gang. Det lyden af de der lys, der det er ligesom backrooms, det irriterer mig grænseløst. Jeg fortryder allerede nu. Vaper han? Så er han sat ud om det. Scam. Sikkert scam. Ah! Det er sådan, han blokerer alle... Og så lægger han på. Han tror bare, det er sådan noget reklame og sådan noget. Ej, så ligger han og vaper i sengen. Det er klamt. Det er klamt. Men heller den røg. Skal larme sådan. Stop nu. Hvad? Hørte I også det? What? Det kan jeg ikke, det der. Det kan jeg ikke. Du skal ikke gå væk. Du har løje. Don't fucking do it. Nej, åh, det er så dumt det der, det er så dumt. Øj, var det dumt. Så ikke, hvordan den gik. Hvorfor har du Chucky på din t-shirt? Du er dømt til at dø. Det er du. Du er selv ud om det der.
Jeg vil ikke se den gå igen. Oh, fuck, man. Fuck. Glemmer du den for? Oh my God, man!